Når du læser Bibelen, så afsæt et bestemt tidspunkt, hvor du kan læse. Ganske enkelt for at høre. For der taler Jesus nemlig til dig. Måske er der passager, som du slet ikke forstår. Men der skal du bare ganske roligt læse videre. Jeg plejer altid at forklare det sådan for mine unge. En landmand fra Brasilien fortalte mig engang, hvordan han fik foræret et stykke jord. Da han beså det første gang, måtte han konstatere, at det var som et stykke urskov. Men han fældede træerne, gravede trærødder og store sten op. Og en dag var han kommet så langt, at han kunne spænde to okser for ploven og for første gang begynde at pløje. Da han havde pløjet 3 meter, sad hans plov fast. Hvad gjorde han nu? Gik han hjem, hentede dynamit og sprængte sten, plov og okser i luften? Nej, han førte ploven uden om den store sten og pløjede videre. Da han til sidst var færdig, så det temmelig sølle ud. Men han såede og tjente faktisk lidt på det. Og da han næste år pløjede, var det lidt bedre. Han gravede endnu flere sten og flere rødder op. Og det blev allerede meget bedre. Og tredje gang blev du endnu bedre. Sådan må du læse Bibelen. Begynd nu. Og når der er noget, du ikke forstår, så spring det over til næste gang. Bare videre, videre. Snart kommer du til et ord i det første kapitel af det Nye Testamente, hvor der står, han skal frelse sit folk fra deres synder. Så vil du sige, det forstår jeg ikke. Det passer jo til mig. Sådan skal du lade Gud tale til dig gennem Bibelen. Hver dag må du tage dig lidt tid til Guds ord og bed så til ham. Herre, giv mig lys, lad mig forstå det. En ting til. Du skal ikke lade nogen række ned på Bibelen for dig. Bibelen er en storartet bog. Ja, der findes ikke nogen mere aktuel og mere spændende bog end Bibelen. Som ung soldat i 1. verdenskrig lå jeg engang ved Verdun på vagt. Det var om aftenen. Skumringen var på vej. Jeg sad på randen af en kløft. Lige før det bliver mørkt, ser jeg pludselig, hvordan et af fjendens feltkøkkener hurtigt passerer gennem et brandbælte i skoven. Vi havde slet ikke tænkt på, at man kunne køre gennem det brandbælte. Men dette feltkøkken, der ikke havde kunnet vente på mørkets frembrud, fortalte os. Her er fjendens stillinger på fremmarch. Da feltkøkkenet havde passeret, kom også infanteriforstærkning og ammunitionskolonner gennem brandbæltet til fjendens lejr. Her var forsyningslinjen. Hvad gjorde vi så, tænkte vi. Brandbæltet må vi hellere skåne og passe på ikke at skyde derhen. Tværtimod, hele natten holdt vi dette brandbælte under beskydning. Hør nu, Bibelen er forsyningslinjen. Den vej, hvor forsyningerne og ammunitionen, hvor Guds forstærkninger kommer til de kristne. Og djævlen er også så snu, at han sætter denne Guds vej under hård beskydning. Derfor bliver Bibelen beskudt. Fra det dummeste barn, der siger, pøj, sådan en bog, til den klogeste professor, der mener at vide, at Bibelen kun er menneskeværk. Forstår du? Her kan man blive enige. Bibelen under bombardement. Men hvis du vil være et Guds barn og blive frelst, må du ikke bekymre dig om det. Lad ingen række ned på Bibelen for dig. Bibelen siger, at den er skrevet af mennesker, som var fyldt og ledet af Helligånden. Og hvis du læser Bibelen, vil du snart mærke, at der er en anden end guddommelig ånd i den. En klagede en gang til mig. Guds ord er så dødt for mig. Jeg vil så gerne blive frelst, men hans ord siger mig ingenting. Jeg svarede, bed du Gud om Helligånden. Bed, hvis det er nødvendigt, et kvarter hver dag. Herre, giv mig din hellige ånd, så jeg kan forstå dit ord, så jeg bliver levende i troen. Tro mig, Gud svarer dig helt sikkert. Og så kommer jeg til det sidste, som jeg gerne vil sige. Gå derhen, hvor du kan høre Guds ord. Gå derhen, hvor du kan høre Guds ord klart. Jeg kommer ikke udenom at sige, der findes i dag prædikestole, hvorfra man prædiker et fortyndet evangelium. Der går jeg ikke hen. Jeg har heller ingen interesse i saftevand, men jeg vil have evangeliets glædesvin. Du finder snart ud af, om det er det glade budskab, du får forkyndt eller ej. Overalt er der præster, prædikanter og folk, der kan forkynde evangeliet. Men gå ind under Guds ord. Hold dig til dem, der tør sige det under alle forhold. For nylig sagde en til mig, forstår du, jeg er individualist. Jeg kan kun sige,
Du vil aldrig kunne blive stående i en levende tro, hvis du ikke holder sammen med andre kristne, og hvis du ikke går derhen, hvor Guds ord bliver forkyndt. Jeg vil til sidst fortælle jer en historie om en gammel dame, som jeg har lært at kende. En ung mand sagde engang til mig, fortæl dog ikke historier om gamle damer. Det var den unges mening, men den gamle dame har spillet en stor rolle i mit liv. Jeg mødte tre ingeniører efter hinanden, som var kommet til tro på Jesus gennem hende. Jeg mærkede, at gennem denne dame var der udgået stor kraft, og jeg opsøgte hende, denne enke, efter en minearbejder. Hun glædede sig over, at jeg kom, og fortalte mig, hvordan hun var kommet til tro. Hun boede i en forstad, som i dag er vokset sammen med Essen. Den hed Stoppenberg. Man kaldte den Slumbakken. En dag læste hun i avisen, at der skulle indsættes to nye præster i Pauluskirken. Hun sagde til en veninde, der sker altid noget spændende i Essen. Kom, lad os gå derhen. Så gik de over markerne til Essen. Der var langt til Pauluskirken. Da de ankommer, er den enorme Pauluskirke allerede propfuld. De stiller sig nederst. Så bliver der først ført en præst ind, som fik stor betydning i Essen. Julius Dammann. Kvinden fortalte, Julius Dammann trådte op på prædikestolen for første gang og læste ordene. Så højt elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at alle, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Og så bøjede han sig frem og sagde, af de 100.000 ord i Bibelen frygter jeg intet, som ordet fortabes. Man kan gå fortabt. Gud kan forlade os. Det er helvede. Jeg stod som ung bagerst i den store kirke. Jeg hørte ikke mere. Det slog ned i mig som et lyn. Jeg er jo fortabt. Jeg har jo ingen fred med Gud. Jeg har ingen tilgivelse for mine synder. Jeg er ikke et Guds barn. Jeg er fortabt. Jeg gik hjem som i en drøm. Efter 3 dage spurgte min far, er du syg? Hun forsøgte at forklare forældrene det, men de sagde, sådan noget vrøvl, du har dårlige nerver. Man vil aldrig rigtig kunne forklare mennesker den dødsangst, man føler, når man ser, jeg er fortabt. Jeg ønsker jer alt godt, men alligevel, eller måske derfor ønsker jeg for jer, at I kommer til at opleve det, at lære den hellige Guds virkelighed at kende og vide. Jeg er fortabt. Hun fortalte videre. Jeg gik rundt i 4 uger og var fuldstændig ude af stand til noget som helst. Men så læste jeg, at præst Dammann skulle prædike igen. Jeg løb igen fra Stoppenberg til Essen. Så kom hun til Pauluskirken. Dammann skulle prædike. Alle pladser er optaget, og hun må igen stå bagved. Og så beder hun endnu en gang. Et er nødvendigt. Dette ene. Lær mig at erkende det. Hun fandt den sang frem, der skulle synges. Og til sin store forbavselse var det netop, et er nødvendigt, dette ene. Da tænkte hun, når alle beder sådan i sangen, så må der ske noget. Og så steg pastor Dammann på prædikestolen og læste en tekst fra Johannes evangeliet. Jeg er døren. Den, der går ind gennem mig, skal blive frelst. Hun fortalte, nu var det 2. gang, jeg var i kirken, og jeg hørte igen intet andet end disse ord. For i det øjeblik stod alt klart for mig. Jesus den opstandne er døren til livet. Jeg gik igennem den. Jeg hørte ikke mere af prædiken, men dette var nok for mig. Jeg gik ind til livet. Jeg fortæller ofte den historie, når jeg møder mennesker, som siger til mig, åh, jeg går ikke i kirke. Jeg kan ikke lide luften derinde. Jeg tager hellere ud i den grønne skov, hvor de små fugle synger, træerne bruser. Så svarer jeg, denne kvinde var aldrig kommet til levende tro, hvis ikke hun var kommet ind under Guds ord. Hvad skal vi da gøre? Opgiv din forslidte vantro. Opgiv din utrolige selvretfærdighed. Tag det afgørende skridt. Bryd med det, du ved er synd. Tal med Gud. Læs i Bibelen og gå derhen, hvor du kan høre Guds ord. Jeg skulle besvare spørgsmålet. Hvad skal jeg gøre for at blive kristen? Og jeg har givet dig nogle vigtige svar, men det er uhørt vigtigt for mig her til sidst med nogle få ord at sige, som faktisk er det allervigtigste. Det afgørende er egentlig ikke, hvad vi gør, hvor vigtigt det end kan være. Det afgørende er det, som Gud har gjort for os i Jesus. Det er det glade budskab, som jeg har forkyndt dig.
Jesus har gjort alt for alle. Han er kommet til os, er død for os, er opstået for os. Han sidder for os ved Guds højre hånd. Han er den gode hyrde, der gør alt for sine får. Salmisten i salme 23 vidner: Herren er min hyrde, jeg lider ingen nød. Og så opremser han, hvor uendelig meget den gode hyrde gør for ham. Ja, jeg ønsker, du også må kunne sige: Herren er min hyrde. Hvorfor tillader Gud det onde? Der sker forfærdelig mange ting i verden. Jeg gik en gang på gaden i Essen, da en 16-årig dreng kom gående imod mig, helt ude af sig selv. Jeg kendte ham fra mit ungdomsarbejde og spurgte ham: Hvad er der med dig? Han svarede: Jeg blev slæbt hen til sygehuset og steriliseret, fordi min mor er jøde. Og da jeg kom hjem, var mine forældre væk. Han så dem aldrig igen. Faren blev anholdt, og moren sendt til Auschwitz i koncentrationslejre. Det eneste, jeg kunne gøre, var at skaffe drengen til Holland. Derfra kom han videre til Amerika. Men jeg bliver aldrig fri for billedet af den fortvivlede dreng. Jeg blev slæbt hen til sygehuset og steriliseret, fordi min mor er jøde. Og da jeg kom hjem, var mine forældre væk. Noget lignende skete for millioner. Så dukker spørgsmålet op: Og Gud, hvor er Gud henne? Har han slet ikke noget at sige til dette? Hvorfor tiger Gud? I Køln trænger en forrygt mand ind i folkeskolen med en flammekaster. 12 små børn dræbt. Endnu en gang kommer spørgsmålet: Og Gud, hvorfor tiger Gud? Eller jeg tænker på en ung mor, der har kræft. Langsomt og under skrækkelige smerter dør hun fra sine børn. Den, som gennemlever det, må spørge: Og Gud, hvorfor tiger Gud? Der er mange mennesker, som kunne fortælle sin historie og slutte med at spørge: Hvor var Gud henne? Hvorfor tiger Gud? Vores kære tyske digter Friedrich Schiller har engang digtet Sang til glæden. Glæde, skønne guddomsgnist, datter af Elysium. I sangen er der en linje: Brude over stjernehimmel, må en kærlig far bo. Trods al ondskab siger mennesker i dag: Bruder, over stjernehimlen må en kærlig far bo. Den, som oplever, at det går ham sådan, at han må stille spørgsmålet: Hvor er Gud? Hvorfor tillader Gud dette? Hvorfor reagerer han ikke på alle disse skrækkelige ting? Kommer måske til et punkt, hvor denne farlige tanke dukker op. Måske er der slet ingen Gud. Måske er himlen tom. Måske har ateisterne alligevel ret. Min ven, den som kommer dertil, må forfærdes. Hvis det er rigtigt, at der ikke eksisterer nogen Gud, så er det frygteligt. Så er vi mennesker helt alene. Så er vi som fortabte børn, som ikke kan finde vejen hjem. Ingen Gud. Det ville være forfærdeligt. Når nogen siger til mig: Jeg er ateist, så siger jeg: Du aner ikke, hvad du taler om. Intet over os. Helt alene og forladt. Kun os selv. Intet er værre for menneskene end mennesket. Ikke sandt? Romerne havde et ordsprog: Homo homino lupus. Det betyder: Det ene menneske af den andens ulv. Forfærdeligt. Jeg kan umuligt sige dig, hvor mange gange jeg som præst har fået denne sætning at høre. Hvordan kan Gud tillade alt dette? Hvorfor tiger Gud om alt dette? Og siden jeg bliver spurgt så ofte, vil jeg nu svare på det. Men jeg må lige først sige: Jeg er ikke Guds privatsekretær. Han har ikke betroet mig sine planer eller dikteret dem for mig. Forstår du? Egentlig er det lidt dumt at stille spørgsmålet, som om vi kunne forstå Gud. En Gud, som jeg virkelig kan forstå, ville ikke være en Gud. Gud siger et sted i Bibelen: For jeres planer er ikke mine planer, og jeres veje er ikke mine veje, siger Herren. Det er indlysende. Men jeg har alligevel fået en indsigt gennem Bibelen, og jeg vil nu, så godt jeg kan, svare på spørgsmålet: Hvorfor tiger Gud? Et forkert spørgsmål. Det må jeg sige allerførst. Spørgsmålet, hvorfor tiger Gud, er stillet forkert. Det er nemlig stillet, som om vi var i en retssal. På dommersædet sidder fru Jensen eller pastor Busch, og på anklagebænken sidder Gud. Og så siger vi: Tiltalte Gud, hvordan kan du tillade alt dette? Hvorfor tiger du? Jeg må sige det helt tydeligt. En sådan Gud,
der lader os sidde på dommersædet og selv sidder på anklagebænken, findes ikke. Jeg mindes en sjov scene fra min tid som ganske ung præst. Jeg var med mine 27 år lige kommet til Essen, da der udbrød en stor strejke blandt mine arbejderne, som dengang virkelig satte sindene i kog. En dag kom jeg forbi en åben plads. Der stod en mand på en kasse og råbte gevaldigt til nogle omkringstående. Han talte om sultne børn, udnyttelsesløn og arbejdsløshed. Pludselig ser han mig, genkender mig og brøler løs. Ha, der har vi jo præsten. Kom herhen en gang. En venlig indbydelse plejer jeg gerne at tage imod. Så jeg gik altså hen til folkemængden. Mændene gjorde plads til mig, så jeg kom op foran taleren. Der stod nok 100 mine arbejdere omkring mig. Jeg var en smule underlig til mode. Jeg var ikke blevet forberedt på sådan en situation fra universitetet. Så gik han en gang. Hør her, præst, hvis der findes en Gud, hvad jeg ikke ved, men er det muligt, så vil jeg, når jeg dør, træde hen foran ham og sige. Og så skreg han. Hvorfor har du tilladt, at mennesker synderives på slagmarkerne? Hvorfor har du tilladt, at børn sulter, og andre smider maden væk, fordi de har for meget? Hvorfor har du tilladt, at mennesker syner hen af kræft? Hvorfor? Hvorfor? Og så vil jeg sige til ham, du Gud, forsvind. Væk med dig, forsvind. Sådan råbte manden. Så begyndte jeg også at råbe. Helt rigtigt. Væk med den Gud. Væk med den Gud. Pludselig blev der helt stille. Taleren stillede et forbavset ansigt op og sagde, et øjeblik, du er jo præst, du kan da ikke skrige væk med den Gud. Jeg svarede, hør engang, den Gud, som du kan træde frem for og bruge mund over for på den måde, den Gud, som lader sig stille til ansvar over for dig, som du er dommer over, og han er din anklagede, den Gud findes kun i din fantasi. Til ham kan jeg også kun sige, væk med den Gud. Væk med den fjollede Gud, som vores tid har lavet sig. Den Gud, vi anklager, skubber til side eller holder tilbage. Helt efter vores for godt befindende. Den Gud findes ikke. Men jeg vil sige dig noget andet. Der findes en anden virkelig Gud. For ham vil du stå som den anklagede. Du vil ikke engang kunne åbne munden, for han vil spørge dig. Hvorfor har du ikke æret mig? Hvorfor har du ikke påkaldt mig? Hvorfor har du levet i urenhed? Hvorfor har du løjet? Hvorfor har du hadet? Hvorfor har du skændtes? Hvorfor har du? Sådan vil han spørge dig. Og ordene vil blive siddende i din hals. Af tusind spørgsmål vil du ikke kunne svare på et eneste. Der findes ingen Gud, som vi kan sige til, væk med dig. Men der findes en hellig, levende og virkelig Gud, der engang kan sige til os, væk med dig. Det vil jeg også sige til dig. Når du i dag møder mennesker, der bebrejder Gud, at han kan tillade det ene eller det andet, så sig til dem. Det ville være en fjollet, indbild Gud, som vi kunne anklage. Der findes kun én hellig Gud, som anklager os, dig og mig. Har du holdt Guds bud? Hvad forestiller du dig så? Gud tager det alvorligt med sine bud. Vi er den anklagede, ikke Gud. Det er det første, jeg vil sige helt tydeligt. Hele spørgsmålet er stillet forkert. Og nu til det næste. Guds tavshed er hans dom. Hvorfor tier Gud? Ja, Gud tier ofte, og Guds tavshed er den forfærdeligste dom over os. Jeg er overbevist om, at der findes et helvede. Men helvede er sikkert ikke sådan, som det bliver fremstillet på mange billeder. At djævlen brænder sjælene, eller noget i den stil. Men jeg tror, at helvede er, at Gud ikke har mere at sige til menneskene. Der kan de råbe til ham, de kan bede og de kan skrige. Han svarer dem ikke mere. Den russiske digter Dostojevskij har engang sagt, helvede er det sted, hvor Gud ikke er mere ser. Der, hvor vi endegyldigt fri fra ham, hvor vi virkelig er forladt af Gud. Ja, Guds tavshed er hans dom. Og ser du, helvede begynder allerede her, når Gud tier. Lad mig fortælle dig en historie fra Bibelen. Der var to byer, Sodoma og Gomorra. Det var højt kultiverede byer med en forfinet civilisation. Man fornægtede ikke Gud. Der var faktisk også nogle præster, nogle stakler. Men man tog simpelthen ikke Gud alvorligt.
Måske ulejligede man sig stadig med den kærlige Gud ved bryllupper og begravelser. Men udover det bekymrede man sig ikke om ham. Man overtrådte alle hans bud. I Sodoma boede en from mand, som hed Lot. Han havde sagt nogle gange, far ikke vil. Gud lader sig ikke spotte. Hvad et menneske så, skal det også høste. Åh, svarede folk, lad nu være. Du er da ikke præst. Hold op med at sige sådan noget vrøvl. Hvad et menneske så, skal det også høste. Og så skete det en dag i morgendæmringen. Gud havde reddet Lot ud af byen, og Gud lod ild og svovl regne ned over byen fra himlen. Hvordan det er, ved vi fra bombningerne, men Gud kan gøre det uden flyvemaskiner. Jeg kan forestille mig, hvordan folk farer ud af sengen og råber, ned i kælderen. Man løber ned i kælderen. Der bliver glående varmt i kælderen, som i en bageovn. Man kan ikke holde det ud mere. Ny parabole. Vi må ud, og man farer ud. Men udenfor regner det overalt med ild og svovl. Rådvilde mennesker. Ude kan de ikke være, og i kælderen kvæles de helt. Sådan fortæller Bibelen det. Jeg forestiller mig, det fortæller Bibelen ikke, at en gruppe mennesker er sammen. En fin ung dame, der indtil nu har anset den kærlige Gud for at være en god mand, en gammel herre, som man kan kende allerede, som kan kende alle rødvinsmærker på smagen. Hun har heller ikke noget imod den kærlige Gud, men han betyder ikke noget for hende. Sådan mennesker var sammen i en kælder. Gode mennesker, ordentlige folk, gode borgere og gode skatteydere. Alle har de dårlig samvittighed, ligesom alle mennesker i dag. Det bliver hele tiden varmere i kælderen. De vil ud. Man kan ikke få ud for raser og ødelæggelsen. Rædslen griber dem. Så siger den gamle herre pludselig, Lot havde ret. Gud lever virkelig. Og den fine dame siger, så er der kun én ting, der kan hjælpe os. Vi må bede. Hvem kan bede? Og så løfter de hænderne. De hænder, der aldrig før har løftet sig til bøn. Så kommer det. Herre, forbarm dig dog. Vi har syndet. Vi har foragtet dig. Men hør os alligevel. Du er jo den kærlige Gud. Du er jo noget i Herre. Forbarm dig dog. Men der er stille. Kun ildens flammer og knitren kan høres. Så synker armene ned, og de udbredte hænder knyttes til knytnæver. Gud, hvorfor tiger du? Men der er stadig stille. Man hører kun ilden. Nu kan de bede eller forbande. Gud svarer ikke mere.